Oh. Nej. Jeg tænker, Hallandsen, har de virkelig skudt det store vilddyr? Med mine bare næve, Clausen. Tænk, at de har skudt et vildsvin med deres bare næve. Jeg godt betro dem, Clausen. Ja. Havde det ikke været, fordi jeg også samtidig skød og nedlagde en buk i skovbrynet, så havde der i dag stået ikke mindre end 4 grænvoksende vildsvin inde på mit kontor. Hallands. Ja. Deres slags findes der desværre alt for få af. Jamen,